godt klar over, at der er hele rammen af mennesker, der er så nørde omkring det, som jeg er. Og det er det, der er min opgave at prøve at samle en essens af det sprog, og også de vigtigste udtryk, der er i bygningsdiskussionen, og lægge det frem til mig selv der. Og der er også en ordbog bag, som man kan selv gå videre. Så den vil jeg ikke. Også fint, det lyder. Ja, den er også fint. Nå, du vil have hele bilen. Ja, nej, det har jeg altså ikke. Det har jeg. Men jeg tænker, der er nogle helt grundlæggende ting i forhold til det, at jeg synes, som er det, hvor det bliver praktisk anvendeligt. For eksempel det her med at gå 40 dage ud i ørkenen. Vi husker jo, at Jesus kommer tilbage efter at have fået sin uddannelse hos isæerne. Og der besøger han også isæerne, deres samfund nede i Egypten, og kommer tilbage til Jordanfloden, de ved det døde hav, og der kan vi læse, at han bliver døbt af Johannes, og efterfølgende, inden han starter sin mission, så er han den sidste indvielse, som er 40 dage i ørkenen. Men ser I, 40 dage i ørkenen, det betyder, at ørkenen er i virkeligheden en metafor for, at man sætter sig selv i en ubeskyttet tilstand. Fordi hvis man går ud i ørkenen, så er der ikke nogen steder at gemme sig. Så kan Gud finde det. Og det er det, det egentlig fortælles med at gå ud i ørkenen. Og når vi kan læse, vi læser, at Jesus går ud og faster i ørkenen for ham, og så kommer de vilde dyr. Ørkenens vilde dyr kommer. Og hvad er det? Det er selvfølgelig hans egen skyld. Det er alle hans egne personlige problemstillinger, som nu opsøger, fordi nu er han i en situation, hvor han er fuldstændig skærpet, og nu ser han igennem hver eneste sky, og kan på den måde forvandle til noget positivt, nemlig til noget energi, han kan bruge i det her, den her tid. Nu sidder jeg med retten. Ingen går sammen. Inanna rahma, inanna
Jeg bringer jer mit hjerte, som står vidt åben for jer. Og alt det, der står i dit hjerte, er en genspejling af mit. Og hver gang vi synger sammen, eller laver os det spirituelle arbejde, hver gang du beder en bøn, hver gang du foretager noget, som har den ene intention at forbinde mig, dig med det højeste, der forbinder det dig med mig. Det er at gøre dit hjertes spejl rent. Det, som din elskede engang sagde om mig, det passer til alle. Det var da han, min kæreste, Yeshua, sagde ordene, jeg og min brud er et. Ligesom Maria Magdalene, hvem jeg har valgt til mig selv som et forbillede, er et med mig. Han havde valgt mig, og jeg havde valgt ham. Hvorfor? Fordi han i mig så sin egen feminine kraft afbildet, og jeg så i ham min egen maskuline kraft afbildet i ham. Derfor er vi et. Den mulighed tilhører et hvert menneske. Fordi når I forbinder det maskuline med det feminine i jer, der vil I kunne flytte bjerge. Husk det, når I tager herfra. Fordi det er det eneste budskab, jeg har. Og det er det eneste, der i sidste ende vil åbne jeres hjerte i en sådan grad, at I kan forbinde jer med det højeste. Det er ikke bare lyst, det er et valg, som du tager. Og du må tage det, fordi der ikke i virkeligheden og i realiteten ikke findes andre valg. Du vælger din vej, og du går den fuldt ud. Tak fordi du kom. Og husk, at du altid vil være i mit hjerte. Og lige så hurtigt som hun kom, er hun væk. Og vi hører en stemme.